Hende og tre af hendes medicinstuderende veninder, de var på sådan noget praktik, turnushalløj på et hospital i Jylland, hvor de følger en doktor rundt på stuegang for ligesom at lære, hvordan fører man journal, hvordan skriver man recepter, stiller diagnoser og alt det der pis. Og hun fortalte, det er sgu en vild historie, det er en sand historie. Alt det andet, jeg har hørt hele aften, det er løgn eller latin. Lige præcis det her, det er den sande historie. Og der kommer ikke nogen på efter mig, så det kan jeg også sige, så der er ikke nogen, der kan modsige mig. Men det er rigtigt nok. Hun fortalte, de kom ind på en stue sammen med doktoren. Der ligger en fyr i narkose, venter på at vågne op efter en operation. Han er bevidstløs. Så siger doktoren så til de her fire medicinstuderende, nu fyren alligevel er bevidstløs, så kan vi lige så godt lige øve rektalundersøgelse med det samme. Ja, det er ikke vildt. Rektalundersøgelse på en bevidstløs mand. Det kan have været hvem som helst af jer. Hvis I nogensinde har været indlagt, og I aner ikke, hvad der er foregået. Jeg synes simpelthen, det er så grænseoverskridende. Og jeg var også sådan, hvad for noget? Ja, vi skulle øve rektalundersøgelse, Anders. Som det kan man da ikke. Vi skal jo lære det på en eller anden måde, ikke? Jo, men en bevidstløs mand, han vidste det jo ikke. Nej, hvis vi spurgte først, så tror jeg nok ikke, vi ville få lov, vel? Nej, det tror jeg da fanden, mand! Det skulle da ikke noget at sige til. Forestil jer, hvis I nogensinde bliver indlagt på hospital, ikke? Og så kommer der så en sygeplejerske derinde, I skal bedøve, så kommer hun så og siger, ja, inden jeg bedøver det, så vil jeg bare lige spørge, gør det noget, hvis der så lige om lidt kommer en 3-4 medicinstuderende og stikker fingrene op i numsen på dig? Den tror jeg siger tak, men ellers tak til jer. Så det er helt fri for, jeg er bare kun operationen til mig. Det er rigeligt. Så pas til alt med fingre op i numsen, og så bare nøjes med operationen. Og det er pænt at spørge, men ellers tak du. Den kan du bare tage videre til nogle andre. Okay, vi skal jo bare spørge, sådan reglerne er fint nok. Okay. Sådan der. Kom bare, kom. Han er helt væk nu. Hvis jeg nogensinde bliver indlagt på et hospital, I kan være helt sikre på, at jeg kommer til at ligge dansen her. Skulle da ikke noget, mand. Også fordi det var ikke én medicinstuderende. Nej, de var fire på skift. Og doktoren først, der jo lige skulle vise, hvordan man skal gøre. Ikke? Nu skal I se, tøser. Det, man gør, det er, man tager lige to fingre, og så lige op i nummi, og så lige mærker, der noget galt. Fint nok, og så ud igen. Sådan. Godt. Ja. Så er det dig, piger. Kom. Ja, det er rigtigt. Ja, du skal nok lige vælge to fingre ved siden af hinanden. Det er lidt fjollet, det der. Skal vi ikke have en snumse til at pifte eller noget, vel? Det er jo ikke... Fyren vidste det ikke. Det synes jeg er det springende punkt. Det kan man simpelthen ikke tillade sig. Netop fordi han ikke vidste noget, det jo betyder, at han er vågnet op efter operationen. Sikkert en harmløs operation. Så er han jo bare vågnet op bagefter og steget ud af sygesengen og tænkt... Åh, for helvede, mand. Kæft, det gør en alder. Det var sgu da sært, mand. Undskyld, doktor. Hvad var jeg trak i de mandler ud? Tusind tak skal I have, mine damer og herrer. Det var fornøjelse at optræde for jer. Ha' en fortsat god aften. Mange tak.